Goddag og velkommen til Ahuros videoguide. Denne guide handler om en generel præsentation af Ahuros platform. For at logge sig på Ahuros platform skal man være registreret. Registrering er ikke bindende, og det kan sådan set ske ved at klikke på ikke bindende registrering på Ahuros platform, læse registreringsaftalen, acceptere den, klik på næste og gå ind og udfylde skabelonen til registrering. Jeg vælger jo ikke at registrere nogen bruger lige for denne lektion, da jeg allerede har oprettet en bruger, jeg gerne vil logge mig på platformen med her. Indtaster brugernavn og password og klikker på login. Så enkelt, så er jeg allerede på Ahuros platform. Ahuros platform er bygget efter plan og reklamer. Der er 4 typer planer med tilhørende reklamer. Når man er registreret, kan man sagtens gå og lege med sine reklamer. Altså prøve at lave nogle reklamer og kigge på den og se, hvordan de ser ud. Reklamerne er efter kategorier og underkategorier, tekst, URL, link kan linkes til webshop og hjemmesiden, billedet, som kan måske være logo, og annoncerne, som skal være PDF. Upload tværtimod er noget, der hænger meget fast med plan. Altså som registrant af Ahuro, så kan man oprette sine reklamer, inden man har købt nogen plan. Men når man først vil uploade reklamen op på platformen og gør den offentlig, som apps-brugerne kan se den, så skal man have en plan. Når man har lavet og uploadet sin reklame, så har man også mulighed til at se, hvordan og hvorledes den ser ud. Man kan editere på den, slette den og så se detaljeret på det. Alle disse detaljeringsmuligheder, det vil jeg gennemgøre som med jer i andre guides, som er mere detaljeret på hver eneste proces. Man kan se på håndtering af planer, hvordan og hvornår man har købt den, og sådan set kan man også se på fakturen ved at klikke på print og kigge på, hvordan fakturen ser ud. Ganske kort, kom tilbage og se vores andre guide. Det glæder vi os til. Vend tilbage og giv jeres kommentarer til disse guides, så kan vi altid gøre vores guide bedre og bedre. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Vi ses.